Her sidder bjergbunden jo på toppen af Danmark. Mit navn er Holger Hegelund Poulsen, og gården her er den her Ejermøllegård. Det er Danmarks højst beliggende gård, og 171 meter over havet. Vi producerer primært mælk, men derud også en del korn til salg. En hel del år har det interesseret mig at blive mere selvforsynende. Det har flere årsager, blandt andet at man på den måde kan beherske en større del af værdikæden, og også få en væsentlig bedre udnyttelse af ressourcerne. Fordi vores grundlæggende udfordring her som mennesker i dagens samfund, det er ikke kun klima, det er ikke kun miljø, det er grundlæggende spørgsmål om ressourcer. Vi har ikke ressourcer nok til at fortsætte på den her måde, så derfor skal vi recirkulere mest muligt. Og herovre der har vi så valgt et korn, og som vi bruger som lokkemad i vores malkrobotter, plus at kalden de får det også til. Det meste af det gødning, vi bruger på markerne, det er affald fra vores husdyr. Det fôr, vi dyrker ved hjælp af det gødning, det kommer vi ind i køerne, og så får vi mælk ud, som kan køre hen på mejeriet, og så kan sælges ud til forbrugerne. Vi bruger ikke ret meget på transport fra eksterne leverandører, fordi vi producerer det mest selv. Det er så rapsfrø, som er høstet her for en uge siden. Der har vi jo vores hestebønner, som er valset. Det er proteintilskud til køerne. I sidste ende så er det jo godt for både klima og miljø. Den mest fantastiske årstid, det er nok en rigtig klar dag i september, når man kan kigge ud over landskabet og se, hvordan farverne ændrer sig ud over det hele, og så tænker man, on a clear day, you can see forever.